den udstilling der også, som er en, ikke helt kopi, men noget der henad til Friderikshavn omkring Sir Hans, og til Dayton midt i maj. Så ved jeg ikke, om der findes flere større messer end de tre. Om der også er noget i Sydamerika eller Australien, det har jeg ingen anelse om. Jeg har ikke fundet noget, jeg har ikke læst noget nogensinde. Men jeg vil prøve den der. Jeg ville egentlig have været afsted sidste år. Det rakte økonomien så ikke lige til. Så blev det jo en lidt forsinket 50 års fødselsdagsgave til mig selv. Antennerne, hvor nogle af jer har kørt mig. Der sidder en 6 meter øverst, tror jeg, som jeg ikke brugt. Og så sidder der... Det er så klubstationen dernede? Det er et hotelværelse, der er indrettet til, at man kan leje sig ind med udstyr derhen. Okay. Det er simpelthen et hotel, der er indrettet. Der kommer nogle flere billeder af det om lidt. Det er man har eget udstyr med, og så har... Der står faktisk både stationer og det hele. Nå, okay. Det eneste, du skal tage med hjemmefra, det er noget at køre Digimode på. Så skal du have en CW-nøgle, så du skal køre det, og du skal have headset og eventuelt fodtast. Der kommer